Jeg hedder Hanne Svendsen og er privatpraktiserende diætist. Jeg har udviklet en workshop til dig, som gerne vil ændre kostvaner, eller i hvert fald gerne vil være klar over, hvad der skaber dine barriere for, at du kommer i gang med det, du gerne vil. Workshoppen er bygget op sådan, at du får en masse klare facts om, hvad der skal til, for at du kan holde fast i tømmerne hver dag. Så vi går igennem trin for trin, hvad der skaber dine problemer, og dernæst går vi videre til, hvordan får du så ændret det til det, du gerne vil opnå. For det kan lade sig gøre. Og jeg har over 30 års erfaring, så jeg ved rimelig meget om det, sådan sagt på jysk. Workshoppen har jeg bygget op over 2 dage. Den ene dag starter du kl. 13 en fredag, og den anden dag er en lørdag, hvor du starter kl. 10. Jeg tror, det er en 10-11 timer alt i alt. Men du bygger op sådan der en måned imellem, sådan at du får mulighed for at afprøve de ting, vi nu kommer omkring på første kursusdag. Få tid til refleksion og kan tage det med til på anden kursusdag. Så workshoppen den går simpelthen på at give dig et lettere liv med mad, hvor du får mere energi og øget velvære. Og ja, hvis du ikke kender til mig, så ved du muligvis ikke, at mit omdrejningspunkt for at lave andre kostvaner, det er glæde, nydelse og nænsomhed. Det er det, jeg ved virker. Skal du med, så melder du dig til på madmedsmil.dk. Altså www.madmedsmil.dk.